Nej, der er der ikke. Nej. Ah, du. Nej. God tur, Jonathan. Godt, det der. Okay.
Fire! Kalle, ned! Væk! Og du må mere gå i kampen, end i det. Hvad er det med dig? Stærk nu. Jeg vil hjælpe! Og så er jeg taget tvist! Hvor kæmpe tvist! Skyd nu! For nu ind! Nej! Kom nu! Okay, tvist! Kom nu hjem! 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 Bare ud af! Pia Bøge, hold jer klar. Og i gang. Kom ud og løb med en bold her, Pia. Hold ud af sejlen! Kom nu og skub lidt ind, Nora, så det ikke kommer for langt mellem kæderne. Rigtig godt vist! Bøbi! Kræftet med lækkert, Bøbi! Kom nu!